Okay, vi holder nu stille, men det er brud 1 og brud 2. Brud 1 og brud 2. Brud 1, brud 2. Vi er på vej til Jeep Charlie. Story 11, tror vi. Vi ved det ikke. Han har lovet os, det er vores chauffør, han har stået foran her. Han har lovet os at tage sig ud, og han siger, det tager 20 minutter. Så vi skal sidde 20 minutter i en tuk-tuk. 2 enlige brude, som søger. Deres brud, nu får jeg en telefon, jeg skal snakke i. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om jeg skal snakke. Ja. Hallo? Hallo? Den ringer. Jeg ved, hvem jeg får i den anden ende. Det bliver spændende. Nu starter han. Jeg bliver ved med at sige ud. Jeg kan sige nogen, der tager det. Altså, det er jo meningen, at vi skal gå. Vi skal til en fest i dag. En havformning. Og vi fik at vide. Medbring whisky. Medbring sig brudkøren. Og kom i vidt. Så vi har vidt på. Og vi har skør på. Vi er bruder. Eller... og jeg ringer til nogen, og jeg ringer til kommer i krig. Nobody's answering. Is it this number? Hello? I'm gonna leave a message. Eller, jeg lægger en besked. Okay, sir. Okay, no one is answering right now. Hvis det er det eneste sted, der er en for 11. Yeah, I stand Sukhumvit. Ja. Sukhumvit. Is it this Jeep Charlie's in Sukhumvit? Yeah. Okay, ja? Ja. Men nu holder vi midt ude på vejen. Hvis kameraet lige kan... Jeep Charlie's. Jeep Charlie. Yeah. Only friends, disco. Me Cuba, disco. I think it's a bar. Bar or disco, I don't know. We're going to a party there. Yeah. It's not the number to the bar, it's a friend. But maybe he left the phone at home. Yeah, I stand at Sukhumvit.